nogen mening. Og prøv på den side og se, hvad der sker der. Er nogen skyder efter mig? Hvad sker det? Kom tilbage. Nogen der skyder, som var for Northeast. Jeg kom med den bus over. Jeg tror, jeg blev skudt af. Han ramte mig, men jeg vil sætte mig liv. Så jeg må være langt væk, tror jeg. Ja, han rammer også mig her. No clue, hvor han kan være dog. Han står bag et hvidt træ helt ned northeast, hvad hedder det? En bar til højre for north. Der er to dudes. Det er Sam godt. Range 300. Det vil sige, det er her. Jeg ramte ham fanden. Ja, du er sindssyg. Jeg ved slet ikke, hvad der sker, du er hjertet. Oh my fucking god, dude. Jeg har ikke set den anden dog. Han står bare stadig bag det hvide træ der. Jeg har zombien. Jeg ser ham godt. Range 300. Ramte ham. Range 300. Misset. Jeg ramte ham igen. Ramte ham. Oh my god. Kom igen.